Mere smoke. Ja. Op eller? Fra bygningen, hvor... Aaaaaah! Fuck nu af med jer, mand! Her! Ej... De pusher! Pusher! Team! Oj, de står alle sammen på taget her! Åh! Bum! Fra højre? Ja, de ligger ude venstre. Og så fra bygningen, vi kan... Ja, de bliver sorte piste eller noget. Ja, herude. Ja. Ja, vi er med at presse. Du kan godt blive tilfartet af de andre til gengæld. Ja, jeg kigger. Jeg holder. Hvordan, Kevin? Ja, de kigger mod. Åh, nej, der kommer også fra den anden side! Ah, herovre, herovre fra venstre side. Ja, bagved dig. Åh, det er for sikkert. Ja, jeg kigger bare venstre, hvis jeg... Ja, men han nåede lige at svinge op, og så op ad trappen. Nå. Jeg troede ikke, du kommer. Ej! Var det bomben? Ja, det var mig. Nå, skal du selv? Ja, jeg troede, det var en... Nå, lad os se. Så har jeg to smokes, så jeg kan prøve komme ind i bygningen. Japs, så skal det være nu. Ja, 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 go. Fint. Der har vi 7. Der er 3 tilbage. Ja, jeg er på vej. Giv med en, mand. No vej. Ja. Downet en. Downet 2. Ah. Ej, en død her. Jeg er downet. Ja, jeg prøver lige at... Han står her. Lifeping. Åh, fucking hell. Ej, jeg blev taget af ham. Lifeping. Der er 2. Han kommer ned bag muren. Hvor han? Der! Fuck lige for ham! Fuck out of here! Sådan! Man! Ja, tak! Det var to forskellige hold. Ja, var det ikke det? Jo, det var. Syg, mand. Ej, jeg ved ikke, hvad det er for et... Det var det, du fik til at sidst. Det var bare sådan... Ja. Hvad? Stod med et eller andet pis. Jeg fik samlet et eller andet op, der var ret godt. Jeg ved bare ikke lige helt, hvad det var. Nej, det var BSB. Det var mit. Var det en grøn en? Grøn. Ja, det var grøn. Ja, okay. Nå, nej, det er interessant. Okay, om det var, hvad end det var, så virkede det meget.